Ikke om til min dyrskanal, mit navn det er Igor Stokkeldal her ved Nordisk Skand, men også tog Lent nummer 9. Det var Nordisk Skand, men også tog Lent nummer 9. Husk at smide den video et like, eller så ses vi bare i en anden god video her fra Sindal Station, året 2021. Det er den første video, jeg kunne komme til at lave i år. Så til alle jer, der er subscribet og så videre, tusind tak skal I have. Det sætter jeg rigtig kæmpe stor pris på. Og ja, her filmede vi en nordjysk skærmænderstog, et enkelt sæt i snelandskab. Jeg er fra Sindal Station, året 2021. Mit navn er Igor Stokkeldal. Husk at smide det video et like. Vi ses i næste video.